Hi allesammen. I dag spiller vi Snake. Det er første gang. Og det er på Oskars og Storms YouTube-kanal. Og det er faktisk en gaming-kanal. Sådan, nu spiller jeg, og det jeg hedder Storm. Hvis I kan høre nogen tænke på.
videoet. Husk, man må ikke bande. Og nu slutter videoen. Oscar, skal du sige noget? Ja, bare sådan lige smart. Ses næste video.